Velkommen til Ytringsblik Podcast. Host. Lars. Alexander. Vi er tilbage. Vi din dine værter. Her på YouTube. Live. Fra et sted i Danmark. Jeg er du sikker på, at vi er live? Øh, jeg tror, at vi er live. Og vi har jo allerede den første donation. Donationen, Hold. de vælter ind. De vælter ind. De kæft altså. Inden vi er gået på, så er KOT lige sendt 50 kroner og skrevet, det kan godt være, at de ruller nogle restriktioner tilbage. Men det bliver aldrig 100% ligesom før corona. mens folk folket siger, nej, ikke mere. Og det gør folk nok ikke. Lidt, tror du, at det bliver... Altså, hvor lang tid tror du, der vil gå fra, at nu begynder man stille og roligt, potentielt og roligt nogle ting ud, til at vi er tilbage, hvor vi var, for at, lad os sige, halvandet år siden. Før corona. Jeg, jeg, tror, der kan, jeg tror, der skal indtræde sådan en slags helt nyt politisk paradigme. Altså, der skal sådan en slags... Øh, nærmest en revolution til, før vi kommer tilbage til de gamle tilstande. Fordi lige nu er vi jo vi er gået 10 skridt, 10 babyskridt nærmere tyranni, og 10 kæmpe skridt, det er som man ser på det. Øh, og så går vi nu her måske 5, 6, 7 skridt tilbage, men jeg er nærmest sikker på også... Øh, belært af erfaringerne med anden lovgivning, der på alle mulige måder indskrænker borgernes frihed, altså så er jeg næsten sikker på, at vi ikke i vores livstid, måske endda kommer, kommer tilbage til udgangspunktet før covid-19. Og det siger jeg ikke for at være super pessimist. Jeg tror bare nærmest ikke på det. Altså, det er virkelig, virkelig svært at rulle lovgivning tilbage, der engang er indført fordi nu kan politikerne det, så ja, hvorfor ikke bare beholde det i værktøjskassen? Det skulle da meget godt at have en ny dems øh, dims i værktøjet, som vi kan skrue lidt på, når vi synes. Jeg tror, lovgivningsmæssigt, der bliver den svær at, som du siger, skrue tilbage, men jeg tror adfærdsmæssigt for os som mennesker, der tror jeg, at vi, vil nogenlunde tilbage ret hurtigt. Jeg tror at seriøst, at, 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 det det her med, du ved, at man, ja for nogen, for nogen, der vil det være fuldstændig normalt, at man fremadrettet bare kommer med mundbind. Jeg tror for rigtig mange, der er 50 år over, øh, eller for folk, der er meget... Øh, Øh, har, har, har nemt til angst øh, At man mm. kan føle noget tryghed i det Særligt hos som Du ved ligesom at man må ikke have cap på Når man sidder i skolen Så skal man have den væk Og det er jo en del af ens identitet Jeg tror også At der kan være noget med at At, at man beholder det på Corpse Husband Som er en stor youtuber Han har jo mundbind på Som del af sin personer. Altså det er en del af hans brand Også før det her skete eller han slet ja, ikke? det tror jeg faktisk også no. var før det, hvilket øh, var lidt ondligt, men der er sådan en øh, djævelmund, der er malet på og sådan noget. Er sådan ja. en stor, jeg, tror det, jeg tror, det spreder sig som en, en ting, man har, og, og ligesom at kineserne jo også havde det i sig, altså før det, i forhold til pollution og den slags. Ja, men hvis det udvikler sig organisk, at folk gør sådan noget, så er sådan, okay, så har jeg ikke særlig meget mod det, men det, der den allermest uorganiske, altså sådan sker af sig selv måde, det er jo ikke sådan, vi er blevet introduceret til det, vi er jo blevet introduceret til det, med, med det F og statstvang, men, okay. men det der med, at, uh, at det nok skal komme tilbage til normalen, det tror jeg også, at man sådan mere eller mindre gør, sådan rent personligt, og mm. men, men bare det at stå i kø i supermarkedet, så synes jeg, at jeg kan sådan fornemme, at folk sådan står og kigger lidt, altså skal jeg holde afstand, skal jeg ikke holde afstand, og folk tænker lidt, at, tænker han, at jeg skal holde afstand, det er sådan, man behøver ikke nødvendigvis selv at være bange for at stå og tænke det. Man står sådan og tænker, hvad andre tænker. Ja. Øh, og, og så bliver det sådan en meget, meget underlig ting, altså, hvor det før var øh, naturligt at stå tæt på hinanden, mere eller mindre, måske ikke lige så tæt som hvis man var kineser. De har jo sådan lidt anden kultur i forhold til øh, intimsvære. Men altså, jeg, jeg tror helt sikkert, at vi simpelthen bare fysisk kommer til at være længere fra hinanden fremadrettet. Altså sådan i, i gennemsnit. Hvad tænker, det, jeg tror jeg tror bare, at det afhænger helt vildt meget af øh, befolkningsgruppen. Jeg tror, at øh, folk, der føler sig mere som udsat, øh, altså folk, der måske ryger mere, eller du ved, den, altså der, der kan det godt være, at det vil være sådan der, men jeg tror lige snart, vi åbner op. Klokken, den er, du ved, lige nu, der lukker alt kl. 22. Det er skide irriterende. Jeg var jo uh, jeg var, der ude. Jeg var ude og drikke nogle bager her i fredags, faktisk. Det var faktisk lidt nederen. Altså det var fedt, det var godt, og godt selskab, og øh, hele var godt og sådan noget, men det er lidt nederen, at vi sidder sådan, altså vi har siddet og drukket nogle øl og noget mjød, og vi har hygget os, det har været ret, det har været mega nice, og så så er det sådan lidt, ah, lad os lige gå ind bare lad os lige kigge på nogle mennesker. Jeg kan godt lige kigge på mennesker, selv når jeg er fuld, og vi bare sidder og drikker en øl og snakker og whatever, du ved, gamle dage og sådan noget. Og, øh, og så kommer vi derhen og så er det sådan lidt Vores øh, samme hus var lukket, desværre. Øh, det, det, var, det er, det er ret Det er jo nok måske... Altså lukket på grund af corona? Eller? Ja, det vil jeg tro. Jeg tror. Ja. At det, vil jeg det, er skide Det er rigtig ærgerligt men, øhm, men, så... Øh, og så sådan, lad os bare gå i netto. Og hente et par sixpacks, og så sætter vi os ned ved, øh, ved Gamle Strand, og så sidder vi bare og drikker nogle øl og, og hænger ud. Øhm, men der var den der... Jeg kan godt lide, når man går ud og drikker en øl, at der er den der sådan... Hvad skal der, kan det kan være, der sker noget vildt lige om lidt-agtig følelse? Det var det ikke sådan. Det var sådan nærmere sådan, Nå, men øh, hvor lang tid kan vi måtte trække den, fordi at øh, togene stopper også med at gå på et tidspunkt? Altså, det var mere, på det, det var mere den der, sådan, du ved, hvor at, skal vi, kommer vi til at give den lidt gas, eller giver vi den slet ikke gas Hvor vi alle sammen sad og var sådan lidt kl. 12, der var det sådan lidt, nah, nu har vi ikke flere øl tilbage, og så, ja, nah, det er det det. er ikke købe flere, nej, nej, nej det, uh, det er tåbeligt. Men uh, de her restriktioner, de bliver jo lettet i eller omfang fra de. rigtigt, på mandag, og det var vel sådan nærmest det, der gjorde, at øh, vi kom ind på det her. Og jeg har ikke engang sat mig ned og set meget, meget grundigt på hvilke restriktioner der lettes, men jeg ved i hvert fald, at øh, blandt andet mundbindende, de ryger, vist nok i alle andre øh, sammenhæng ind i offentlig transport, en i offentlig transport. Stående? så ja. sidde ned, okay, okay. står op, corona rammer dig. Det ned. sjove er så, så, det politikerne har sagt, det er jo bare så længe at du, øh, så længe, at du øh, hvis du står op, så skal du have mundbind på Så jeg et skyde på at den hedder, gå ind i toget, mundbind på gå hen til din plads, sæt dig ned, ikke længere mundbind på. Men Danmarks Radio har været ude og en artikel, hvor de snakker om, at, øh, øh, at jeg synes faktisk lige før, at vi skal prøve at, bare lige at skimpe den igennem her, fordi den er ikke, altså det er ikke en, en voldsom vigtig artikel, men det er meget sjovt, hvordan de har, har valgt at tolke det her. Snart må vi slippe tøjlerne her i de coronavaner, du skal holde fast i hen over sommeren. Næh, du ved, en kamp. Det, øh, nah, brug mundbind i, i tider ved symptomer. Øh, og øh, i midlertid det er jo det, jeg mener med, at, at politikere egentlig kun vil at sige, at det er, når du øh, står op, men de siger jo så også i myldretid, øh, husk stadig afstanden, da, hele det der, nå, her der har vi øh, reglerne, det kan vi lige så godt tage, farvel til mundbindet næsten alle steder, få overblikket over øh, genåbningsaftale, og det er jo en langsigtet genåbningsaftale, det vil sige, at det er ikke noget, der er, øh, du ved, her på mandag starter de første ting, men det er altså først fra, øh, fra øh, september, at man må gå på øh, natklubber igen. For eksempel, du, hvis du skal ud og klæde op øh, hvis du skal på klub, Og vi skal jo på klub den første september. Det kan jeg love for, at vi skal. Men øh, spørgsmålet er, om vi kommer til det, fordi i september, så er vi ude i, øh, i efteråret. Ja. Så de har lagt det sådan, at det kommer til at falde sammen med, at øh, sådan Ja, lad os nu se. Jeg kan jo, det, jeg håber ikke for ret, men potentielt set har de jo lagt det sådan, at det ligger sammen med, at infektionssygdomme i luftvejene kommer til at stige. For det gør de altid om efteråret, fordi øh, forholdene, de værlige forhold er bedre til den slags, når det bliver koldere i vejret. Så lad os nu se, om det her det kommer til at åbne, eller om øh, typer som øh, Allan Randrup, han lige pludselig får en masse medietid igen. igen. Det er ved, vores det vores husvirolog. Ham, der altid er bekymret for at øh, alting. Nå. At øh, hvis der er et coronatilfælde, så skal landet være hårdt lukket ned. Nå, han er på den tid. Jeg vil. Okay, ja. jeg forstår. Men vi kan lige tage den her. Øh, her der er et godt collage herindefra. Øh, farvel til mundbindet. Ja. ja. Og jeg har, jeg, vil også, jeg har jo sagt farvel til mundbindet for... Øh, jeg sagde faktisk aldrig rigtig goddag til det. Kun når jeg er udlandet, men når jeg er i mit eget samfund, i min egen kultur, så nægter jeg at have sådan et armbind på munden. Ja, men den hedder simpelthen, at mundbindet forsvinder ikke fuldstændig den 1. september. Og indtil da er mundbindet bare, når man. næsten alle steder, undtagen hvor man stemmer sammen i en kollektiv trafik, sagde Sundhedsministeren. Og han har nu også, har sagt, at det er bare, når man står op. Står man op bus, metro, tog, skal man fortsætte med Det var det, den var. Render hop. Øh, så hedder den lukketider og sommernætter. Øh, der hedder den på fredag, hedder lukketiden midnat. <gasps> Jeg er sikker på, at der er folk, der, der gyser over det her. Jeg har siddet lidt på Twitter og set både på, hvad folk reagerer på i forhold til mundbind og længere åbningstider og sådan noget. Der er simpelthen en ret stor gruppe, virker det som. Det kan også bare være, det er, fordi, de er på Twitter, og så mm. er de sådan mere vokale om det. Men der er mange, der er virkelig nervøse over det her. Der er mange mennesker, der bare sidder, nej, det kan man altså ikke lemme på nu. Nu er vi næsten i mål, og vi skal... Altså, vi er jo i mål. Vi har været i mål i mål, Vi synes. er i, der, er det 2,4 millioner mennesker I danskere der er blevet øh, Fået første stik Og alle der er sårbare Er blevet tilbudt ja, det og øh, 40 og sådan noget, der altså alle prøve. Der er simpelthen ikke nogen Der er i fare for det Der ikke er blevet tilbudt øh, vacciner Nej der er vi enige Det er Vi, vi, vi lige nu, nu skal vi også Du ved Vi skal have et samfund Der fungerer igen øhm, Så den hedder Lukketid midnat Og den 5. juli Rykkes det frem til klokken 02.00 Jeg ja, så dænker, Man må lige så godt bare sige 02.00 med det samme Men det er nu, det er nu ikke sådan der øhm, og så har de beskrevet her, det synes jeg sådan lidt, ah, det skal jeg ikke sige. Men detaljhandlen vil følge samme regler, så der kan man snart igen købe en shoes efter kl. 22, hvis man er til det. Der er sådan, uh. Ja, det er man, det er man jo. Det, det, vi er jo mennesker, der synes, det er hyggeligt. Det er, og, altså, jeg og, synes, at hele tonen i den her ja, det artikel er, det er meget, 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 sådan, ja, selvfølgelig skal vi have det, og arh, det er vores faste følgesvend, det her mundbind og bla, bla bla også når arh, du går på toilettet. Altså, nej, ikke helt, ikke helt ud af smækker den 1. oktober. vil øh, vi også på, bla, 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 bla. Det er i bund og grund bare, at øh, det kører stadig væk, men øh, i mindre og mindre grad. Øh, så, øh, så har vi 25.000, og det er jo sjovt, fordi det der i virkeligheden har øh, skubbet det her til, at det var noget, man lige pludselig skulle skynde sig med, ja, ja, ja. det er fodbold. Altså det er sjovt, fordi hvis vi ser sådan nogle absurde ting i verdenshistorien, der har været med til at gøre, at vi lever som vi lever, der er det her fodbolden, der gør det. Hvis vi ser tilbage på, øh, hvor Blu-ray kæmpede mod HD-DVD, det var pornoindustrien, der valgte, ja vi tager Blu-ray, i stedet for den anden, eller Betamax ja, og, og ja, ja, ja. altså Så er det er sådan, det er det, det, det pornoindustrien, der har valgt, hvorfor du sidder og ser uh, Titanic, eller et eller andet på, på, på Blu-ray, i stedet for på, så det er sådan en underlig ting, hvor vi får lov til, det er jo i bund grund, at vi får lov til at være med til fodboldkampen, for ellers har vi ikke fået lov. At vi får lov til at sidde med til fodboldkampen øh, i parken med 25.000 mennesker. Og det må man godt med 25.000 mennesker med fodbold, fordi Men at det er noget. Festival. Men du må ikke tage til en festival, hvor der måske, lad os bare sige en lille festival, hvor der er 10.000 mennesker. Det går ikke, fordi øh, Ej, det at det, øh, jeg ved ikke helt, om de, øh, de øh, inde på borgen tænker, hvad er socialdemokratiske kernevælgers interesser? Det er fodbold! Og det er, det, er det, er, det er fodbold og rød-hvide farver og klaphat og grillpølser og sådan noget. Og det der festival, det er der måske lidt færre socialdemokrater, der ruder sig ud i. Okay. Måske, hvem ved. Men altså, hvorfor kan man det ene, når man ikke kan det andet? Det giver jo absolut ingen, ingen mening. Nej, uh, og det giver jo ikke nogen mening, at man først åbner op for klaps diskoteker kan støve højtaler og danse af. Nej, hvor, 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 det er pænt øh, af dem, Jeg altså. synes, det er så nedlandet skrevet der. men ifølge aftalen kan de åbne den 1. september, den første måned, skal der dog vises coronapas, men derefter sløjse, sløjfes, det også. Ja. Formodentligt måske. Nu vi se, lad os se, det, se. Æm, og øh, skolerne og øh, pædagog, hvad hedder det, øh, fritidstilbudene åbner op, af nogenlunde normalt igen. Æm, så det er sådan set, og det er jo, altså Men de det skal spørge. stadigvæk, øh, de skal teste sig altså nogle ting, ikke? Børnene. Øh, det klasseopdeling, hjemmearbejde og udendørs aflevering. Det kan alt sammen lægges på hylden fra på mandag ifølge aftaleteksten. Det gælder alt fra dagstilbud til få efterskole og universitetsuddannelse. Dog fortsætter den kraftige opfordring til to ugen men det er jo en opfordring. Så det vil sige, det er jo skolelederne, der så i sidste ende bestemmer det. Ja. Ja, det har vi jo også set med den skole, der var ude i, i Hellrup, som havde, hvor at forstanderen havde været ude og sige, bare sige, at de har et eller andet med hovedet. Altså bare sige, at, sig, at du bare sige, du får en i hovedet den næste, så vil du ikke tage den. Hvor at uh, CBC-skolerne for håndværkere, de har været ude og sige, du tager den, vi kigger på dig, tager den, ellers må det ikke gå her. Så det har været meget forskelligt afhængigt af, og det er jo ikke Mette Frederiksen, der bestemte. Hun har måske sat nogle rammer op, der er lidt tåbelige, men, eller regeringen har, men, um men det er skoleledelsen, der bestemmer, hvordan det er. Jeg er bare virkelig her. bange for, at når man lader det være op til institutionerne selv, hvilket jeg jo synes, det skal være, og jeg synes, det skal være privat og alting, men jeg er rimelig sikker på, at man godt kan finde på at overimplementere tingene fuldstændig vanvittigt ude på institutionerne, fordi de vil ikke være dem. Altså en skoleleder har ikke så meget røv i bukserne, når han tør at sige, vil der være, at vi dropper det fis, og der er så nogen, der er. Men der er mange, der ikke vil være det, hvor de siger sådan, ah, hvis vi fik et coronatilfælde, og jeg ikke har fuldt, Øh, forslagene til punkt og prikke, jamen, så er det min skyld. Øh, jeg tror, at der er mange, der mangler en del mod Nej, det er fordi, til de skal at gøre de ting. over for deres bestyrelse. Så der er jo altid altså, ja, men alligevel, altså, for eksempel. Det på ville simpelthen... Helt ja, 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 det, og, men og, det ville være så dejligt, at folk bare turde sige, nej, det er, det er frivilligt nu, nu gider vi ikke mere. Uh, ellers tak, hej hej. Ja, jamen, du har ret, altså, der skal jo være en, der siger det som den første jo. Uh, og det uh, hjælper, når det er lederen. Vi har her M. Larsen, som sender 129 kroner. Det skulle uh, et beløb. Tak for uh, 129, M. Larsen. Så har vi faktisk også hernede, uh, hvor vi har Peter Carlsen, der uh, sender 50 kroner og skriver, keep it up, og en dansende pære. Der er en bicepskøler. En bicepskøler af uh, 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 pære. Yeah. Og så har vi også The Hunkler, der sender 100 kroner skriver, det er meget nemmere at lukke ned, end at åbne op. Jeg ønsker, at man vil åbne totalt op, og så må vi se, hvad der sker det mest sårbare grupper er jo vaccineret, så åbne op og lad os se, hvad der sker. Det ja, man, er man kan jo kigge til Texas og Florida, hvor de sådan set har gjort de her ting, øh, men det er ligesom om, at det ikke er en del af konversationen øh, at, at tage samfund, der faktisk har åbnet op, det, det kigger man ikke så meget på, øh, og det er jo ikke gået galt derovre, altså det, det går glimrende. Der ja, man kan også kigge på New Zealand, som har været ret hurtige med ret mange. Der, der, kan man så også sige, at har været sådan lidt voldsomt til at starte med, med et udgangsforbud i et høj, høj grad. Sådan Men du ved, de har jo fået styr på det. Men øhm, så har vi har faktisk rigtig mange historier i dag, og øh, det, er jo, det er jo fantastisk. Ja. Øhm, vi har også sådan en saga blandt andet med, øh, med politiet. Selvfølgelig har vi politi, politis. Nå, no, altså øh, selvfølgelig, det er jo... Øh der, du, du var jo på Trending, for fanden. Det skal jeg jo også lige huske. Ja, vi, øh, vi skal altid huske at nævne, at når jeg har været på Trending, det er jeg ikke mere, men der var alligevel 100, lige underkendt af 140.000, der har set min ja. uh, korte 37 sekunders uh, video. Så det er jo fedt nok. Men hvad der også sådan set er fedt på en måde, øh, ja. eller ikke på en måde, <laughs> det er fedt, at uh, Rasmus Malver, ham juristen, der også oplevede det der med, at politiet ikke havde lyst til at, øh, at, at lade ham filme, de troede ham mere og sigtede ham for en lov, der ikke findes. Øhm, det er fedt nok Er øh, den der? Ja, det er enten den der der, der der er to artikler Der er en, der er lidt nyere end den anden Og jeg bare sendt har lige sendt mig øh, 40 links på samme tid ja. så det, øh men, øh, men baggrundshistorien er, at øh, Jeg og ham, juristen der, Rasmus var Der også er aktivist og menneskerettighedsforkæmper Og øh, på mange måder en fornuftig fyr Og på mange måder nok en fyr, vi Jeg er, vi er nok uenige i mange ting Men det er også lige meget Man skal være enige med folk, hvor man er enige Og så give dem credit der mm. I hvert fald så de to situationer, øh, som vi filmede af politiet, de øh, er jo i en artikel i Berlinske Tidene, hvor øh, de lå nogle juridiske eksperter gennemgå, om det faktisk var lovligt at filme politiet og lægge det op. Og det kom man jo frem til, det var det, selvom man havde lidt svært ved i artiklen sådan helt fuldstændig at erkende, øh, helt sort på hvidt, at politiet de faktisk løj i begge situationer mm. om, hvad loven var for at forhindre folk i at dokumentere deres arbejde. Så politiet løg, det er fuldstændig klokke, klart, og det, det fremgik ikke så tydeligt. Nå, men i hvert fald så at det har det åbenbart afstedkommet endnu mere debat, det her filmhaløj, fordi man har jo fra politiforbundets side, altså øh, politiets fagforening, der har man været ude og reagere på øh, den her øh, nyhed om at filme politiet, og så kan man sådan sidde og gætte, hmm. Uh, hvad kunne politiets, politiets fagforeningsreaktion være på, at politiet på film lyver om loven og egentlig begår uh, magtmisbrug? og man kunne godt... Øh, er det en ja. reaktion, hvor de går de ud og siger, det er det sgu ikke helt op ja. vi, hvis, vi, vi må nok hellere få rettet op på det, og lige få indstillet nogle nye retningslinjer, lige være sikre på det. Det kan være, at vi måske i virkeligheden bare så, så... Det kan være, at vi skulle smide nogle kameraer på vores betjente, så der ikke kommer til at være nogen ja. tvivl. Ja, du tænker, ja, det, det, kunne det, være. Det, det er det, de måske havde gjort. Det er, godt, det er et rigtig, rigtig godt bud. Og i en ikke-kloneverden, der havde det været det rigtige bud, ja, at, at man havde så. grebet i egen barm, men vi lever i en kloneverden, så det som politiformand Mik Michael et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, fordi han er lige tiltrådt, i stedet for uh, Claus Oxfeldt, uh, det som han i stedet for er ude og foreslå nu, altså som reaktion på, at politiet bryder loven og, uh, og tramper på folks rettigheder, det er simpelthen, at man skal indføre flere restriktioner uh, i forhold til, hvornår man må filme politiet, mm. så uh, at politiet kan gribe ind, hvis der ikke iagtages en eller anden arbitrær uh, afstand til politiets arbejde, og at det at lægge det på sociale medier, det man optager, det skal kunne gælde som chikane, og så man skal kunne blive straffet for at lægge det øh, online. Så den reaktion, man kunne have ønsket, der fik man så den diametralt modsatte reaktion. Han, øh, han vil ikke løse problemet, han vil kun øh, løse problemet på den måde, at han vil gøre det endnu mere vanskeligt for borgerne at dokumentere politiets arbejde og give politiet endnu flere beføjelser, som der ikke er nogen øh, egentlig domstolskontrol med, fordi det er jo politiet selv, der vil skulle vurdere, hvornår er du for tæt på at filme, og hvornår øh, sigter vi dig for at chikanere os ved at, at stå og filme politiets arbejde. Så man er altså ved at gå i den helt modsatte retning, og så øh, i, til det her, så skal vi også rose nogen. Vi normalt ikke roser sådan ultra, ultra meget, okay. nemlig enhedslisten, fordi I Ja, til reaktion det er på meget det langt her. imellem, at vi roser enhedslisten. Ja, men det sker sige, dog, og, det er, og, og det lige præcis øh, den her slags ting er de faktisk øh, okay til, fordi Rosa Lund øh, har været ude og sige, det kan I godt glemme. Ja, altså, hun er, er, er jo øh, retssurfører for enhedslisten. Hun siger, at øh, borgerne står i forvejen, så øh, nu parafraserer jeg bare, står i forvejen så svagt over for politiet i forhold til at bevise, hvad der er sket, og hvem mm. har gjort hvad og sådan noget. Så selvfølgelig skal vi filme politiet, øh, og selvfølgelig skal der være den åbenhed i forvaltningen, der følger med at kunne filme og dokumentere politiets arbejde. Men jeg frygter jo lidt, at der er de her lov- og ordenspartier i Folketinget, altså Venstre og Dansk Folkeparti, og hvem har vi ikke, de sådan tænker, mm, ja, det lyder da fornuftigt, og vi vil gerne støtte vores politi, mm. vores politi. Og, øh, og så jeg er lidt bange for, hvad det faktisk kunne betyde for øh, lovgivningen fremadrettet, fordi jeg tror, i jorden godt kan være gødet lidt for at sige, ja, men det går heller ikke. Altså, de offentligt ansatte, de skal ikke udsættes for den her slags forfærdelige ting, når de udfører deres arbejde. Det kan vi jo se med andre forslag, for eksempel, at øh, man vil gøre, man vil, øh, fjerne navneskilte fra også sygeplejersker og læger og sådan noget, fordi der har været chikane mm. af dem, øh, og de har oplevet nogle ting. Altså, man lukker den offentlige forvaltning mere og mere, ligesom i, i den nye offentlighedslov, der ikke er så ny mere, der er 3-4 år gammel eller sådan noget, der også har gjort det sværere at få indsigt i, hvordan magten arbejder. Så det er sådan en helt klar tendens, at, øh, at magten lukker sig om sig selv. Så når det kunne ske med offentlighedsloven, og det kunne ske med, med den slags ting, så tror jeg ikke, det er muligt at der vil kunne blive gennemført en eller anden lovgivning, der vil øh, kriminalisere helt eller delvist det og filme politiet. Altså når vi er det jo meningen at altså det er jo sådan lidt vi har snakket lidt om det det er ret vigtigt at vi nogle gange er sådan lidt mere uenige og ja, du har jo sådan du ved også skærp, men altså vi er helt enige. Altså det er helt galt det her. Altså det, det jeg kan jo ikke jeg kan jeg, jeg kan simpelthen ikke forste. Jeg kan ikke sætte mig i politiets sted og så prøve uh, at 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 debattere fra deres side af fordi at det er det får det er fordelagtigt for det, men det er fuldstændig en, altså åndssvagt, fordi politiet er der for at støtte borgerne. Ja, det er i hvert fald er der ikke for at støtte politiet. Altså, ja, det er rigtigt. Det, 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 der er pointen med det, så, så, så jeg kan godt forstå, at det er det, de vælger at gøre for, at der er bredere rammer for det, de gør, men det er en fuldstændig forkert ting at gøre. Og der vil jeg jo sige, at i USA har de været, altså man kan mene, hvad man vil omkring alle de sager, der er derovre, men der har de været rigtig gode til at gå på gaden og simpelthen sige, at vi vil ikke finde os i, når der er noget, der er sket, som er forkert. Og, øh, og det har jo så gjort, at politiet er begyndt at have kameraer på deres veste, fordi at så, så er der ikke i sidste ende rigtig nogen tvivl, så er det hele dokumenteret, og øh, det vil give super god mening her. Altså, så Men det er jo ikke det, som der hovedlægges op til, fordi den tidligere, nej, eller jeg tror, det er et par politiformænd siden, hvor det faktisk var oppe, om politiet skulle have kameraer på deres uniformer, det er jo i forbindelse med den her mand, der blev smidt ud af en sag og Tibet-sagen, hvor de tog øh, i strid med mm. grundloven, tog øh, flag fra demonstranter og anholdt dem ulovligt, og kørte rundt med folk til klimatopmødet, som de også havde anholdt ulovligt, og alle mm. mulige ting. Der var det jo op, om øh, om de skulle faktisk have sådan nogle bodycams på. Og det blev altså, det var jo en gang dygtig lobbyarbejde fra den øh, daværende politiformand også, at det blev bare til, at det skulle der ikke. Så når Nick Hækkerup, som vi jo har haft op, haft op flere gange, han står på Folketingets talerstol og siger, at øh, overvågning er lige med frihed. Altså, så gælder det altså kun for, øh, for borgerne. Mm. Det er kun borgerne, der får mere frihed og mere overvågning. Hvis man overvåger statsmagten og myndighederne mere, så gælder det ikke. Så er det ikke mere frihed, så er det chikane. Det øh, Jeg vil sige, altså som, ja. som, som øh, den, øh, den rationelle optimist, så er det ikke noget, jeg tror, der kommer til at... Jeg tror ikke, det bliver implementeret. Jeg tror simpelthen, at... Vi selv enhedslisten er imod det. Jeg, jeg, Jamen, jeg, jeg, tror ikke, jeg tror ikke, det er selv enhedslisten. Jeg tror, det er enhedslisten, der er kraftigst imod det, fordi de på de områder her, så er det dem, der øh, er bedst. De, de er virkelig elendige Men på andre områder. Men hvis vi ser områder. det med, med, med kommunismebrillerne, altså, så burde det jo være noget, de sagde, det synes vi skulle egentlig er en Jamen, meget god idé. Altså, at vores, vores beskyttere, dem, altså, ja. at de altså men sådan fungerer enhedslisten folk ikke. De er jo sådan set anti men de kan ikke sådan helt finde ud af at kåge en ideologi sammen, der faktisk er anti som på nogle måder er de super autoritære sådan noget med, at de vil gerne have kollektiviseret Lego hmm. og store virksomheder, og Pelle Dragsted og lige ved den der bog, hvor han øh, beskriver, hvordan nordisk socialisme skal fungere og sådan noget. Men sådan helt håndgribeligt i forhold til retspolitik, så har de tit nogle gode inputs, men de er så bare helt vildt forfærdelige på andre områder, så de er meget sådan inkonsistente, men man må jo give dem ros på de ting, de så endelig er gode til. Men jeg, jeg tror, jeg tror ikke, at det kommer til at blive med Jeg tror simpelthen, at det er for urealistisk. Og hvis det gør, så synes jeg, at vi skal... Øh, altså, så, så, synes jeg helt klart, at vi skal gå ud i gaderne og bevise, og så vil sige, du ved, lave nogle demonstrationer eller noget andet, og sige, det, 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 synes vi ikke Jamen, er Jeg ordentligt. sidder gerne i fængsel for at filme politiet ulovligt. Det er 100% sikkert. Vi havde faktisk snakket Hvad for noget? Skal du med en tur? Ah. <laughs> altså jeg, jeg vil sige helt klart, altså jeg, i den situation, hvis det var blevet ulovligt at filme filmpolitiet, så tror jeg, det ville være så gakket en ting, at jeg ikke ville kunne, jeg ville have meget svært ved at respektere retningslinjerne. Mm. Altså øh, så det, vil, det vil udfordre mig meget. Og jeg, jeg synes lige, at sådan på at slutte på en, øh, en optimistisk øh, note i forhold til politiet, så prøv lige at kigge på din links. Jeg tror, jeg har sendt dig en, øh, en link til noget Facebook, øh, hvor politiforbundet slår det op på Facebook, det her med, at øhm, om det ikke er en god idé at, øh, at forbyde at filme på tid. Øh, og der kommer altså nogle reaktioner, der er ikke... Er Nej, nu sender jeg det til dig, fordi jeg løj Jeg har faktisk ikke sendt det til dig. Lejer, lejer, panser on fire. Ja, ja præcis. Sådan der kommer der en link. Sådan der. <laughs> ja, den låter lige en gang her. skal lige have det her væk. Øhm, og der slår, øh, vi, kan, vi, vi kan prøve at læse, og når vi siger vi, så kan jeg, jeg kan gøre det, og du kan gøre det. Okay, politiforbundet skriver her på Facebook, og, og vi husker igen, at politiforbundet ikke som sådan er en operativ enhed hos politiet, det er det jo ikke, det er politiets fagforening, mm. det er sådan dem, der er ude og sige ting om politik, det gør, altså Rigspolitiet gør ikke ud og siger, at det er deres fagforening, der gør det. Mm. Okay, skal politiet have arbejdsro og arbejdsrum? Spørgsmålstegn. Mm. Allerede der, der er det sådan lidt en falsk præmis, fordi man kan godt have arbejdsro og arbejdsrum, uden at det er ulovligt at filme politiet. Ja. Nå, for at undgå, undgå chikane af politifolk og for at sikre arbejdsret, samt at tage hensyn til forrettede personer. Ja, hensyn til forrettede personer, det er jo ikke en skid, det det handler om. Nå, foreslår politiforbundets næstformand Michael Bergmann Møller, okay, det er det, han hedder, at der bliver indført klare regler og eksempelvis et afstandskrav i det offentlige rum i forbindelse med, at borgerne filmer en politiforretning. Vi mener, at der skal laves en begrænsning, så hvis borgerne optager en i gangværende politiforretning, skal der øh, være et afstandskrav, der gør, at politifolkene ikke bliver generet af de videooptagelser. På samme måde øh, bør det også kunne straffes, hvis man af chikanøse årsager, og det er så noget, som myndighederne definerer, hvad det er, øh, uploader film til de sociale medier, som det jeg gjorde, hvor man udstiller vores medlemmer for at passe deres arbejde at passe deres arbejde, at det at sige ulovlige ting, og passe deres arbejde. Så siger de, er du enig, eller hvad mener du? Øh, ja, og så til sidst spørger øh, han så, er du enig, eller hvad mener du? Og nu går vi så ned i den, øh, den øh, skraldespandsbrand, som er kommentarfeltet. Den er nemlig hyldende morsom. først første her, altså, Daniel Løfquist øh, skriver, det er en elendig idé, øh, I skal bare føre ordentligt, skriver Morten. <laughs> øh, Michael skriver, forsøg på at fejde det hele under guldtæppet. Et til. Øh, hvis man øh, har givet en øh, politiforretning, øh, er der, skriver, er der ikke allerede et afstandskrav? Altså prøv at kort eller, langt. Der, der, der 90 eller mere af alle de øh, kommentarer, derinde, de høvler bare politiforbundets elendige idé ned. Og noget, som jeg ikke nævnte før, det var jo, at journalisten, der lær, faktisk laver interviewet i Berlinskes artikel, faktisk stiller nogle gode kritiske spørgsmål, mm. hvilket... Jeg sjældent ser når det kommer til interview af nogen, der har med politiet at gøre. Han, han spørger jo også nemlig, jamen hvad så med den der sag, hvor uh, der var nogen, der filmede, at en politimand tog et Tibet-flag fra en mm. demonstrant. Hvad med det? Og så ham her, Michael, han sidder sådan og vævner, ja, men det er jo et meget konkret eksempel og sådan noget. Altså, hvis, hvis det var indført dengang, så kunne man godt have forestillet sig, at det, der ville have sket, inden at det flag blev taget fra den demonstrant, det var, at telefonen eller kameraet var blevet taget fra den person, der så ellers ville have filmet det det er fuldt ud muligt, fordi uha, den der chikane af politiet, det kan vi fandme ikke have. Jeg tror, det er noget, at gøre det her. Uh, hele det din, her, din, der vi, din, din video går viralt, og jo, jo øh, over det, over 100.000 mennesker så det, det, er, det er, set. det er noget med, med, Rasmus Malvers og i mine videoer. Det er, jo, det er jo det, der har i gang sat den her sat, og, og debat. Og det er, jo, altså, det er jo fantastisk dejligt som aktivist, at der er faktisk en stor offentlig debat om et eller andet mm. emne. Det er så ikke så dejligt, at politiformanden så går ud, og så bare vil løbe i den fuldstændig forkerte retning. Det er sådan, men jeg, jeg har sagt, der er ild i huset, og så nu vil politiformanden så løbe ind i det brændende hus. Det er sådan, hvad fanden? Hva, hva, hvorfor? Det vil, det vil være dybt ulogisk, og det vil ikke være for borgernes øh, bedste, at øh, at man ikke må holde politiet op på det, de foretager sig. Altså, fordi der er jo en gang imellem, altså øh, vi har meget forskellige opfattelser af politiet, jeg vil sige overvejende positivt øh, arbejde, de laver, du vil sige overvejende negativt. Hmm. Ja, det er mere nuanceret af det, men ja, jo ja, sådan cirka jo. Men hvor at, ja, jeg vil sige, det er måske et par bad apples, der, der er imellem, og der synes jeg, at den eneste måde, man rigtig kan udpege at de bad apples, der nu kunne være imellem, jamen, det er jo ved at filme, det er ved at dokumentere det, fordi hvis du bare siger, ham der, han gjorde det her, jamen, hvis ikke du dokumenterer det på nogen måde, altså som du siger, dengang du sad i den der celle for, for, en, en kort stund, så var der lige pludselig ikke noget videoovervågning alligevel. Der var kamera, men de, de kunne ikke finde båndet. Ja, de, jamen, de optog slet ikke, øh, hvilket jo er helt logisk fra deres side, at så kan man gøre lidt flere ting når der ikke bliver optaget noget. Og det så det er noget råd. men ved du hvad, der ikke er ikke noget rød Lars, vi har fået røv mange donationer. Så Fuck vi tager den yeah. bare fra fra toppen af her. Uh, simpelthen med uh, med gode gamle kaptajn kaffe. Sender 100 kroner. Skriver, Hvor er det fedt at komme tilbage til normal skole efter ferien. De unge var ved at være meget bimse efter alt det her nonsens. Enig. Ja. Enig. Uh, det er fucking godt. Uh, absolut. Uh, og tak for de 100 kroner. Uh, Anders Mørk mand myten legenden en af vores faste støtter 89 kr tak fordi 89 kr Anders Uffe Mal skriver kr skriver hvem vil give den gamle dame sin plads hvis man skal have mundbind på hvis man ender på ståpladsen i offentlig transport og nu ved jeg at Uffe han er også god til økonomi så og det det han nok lidt ligesom antyder det er at der er sådan en utilsigtet konsekvens ved det her øh, mundbindskrav for stående det er jo netop at galanteri på marginalen bliver mindre udbredt, fordi at det er lidt mere dyrt, kan man sige, at være galant. Fordi så skal man have det her skide mundbind på. Så ja, galanteri for gamle damer, gravide og, og svagt gående og sådan noget, det, det bliver måske lige marginalt mindre med det her tosseri. Men tak for 50 kroner. Yes. Og så har vi også 35 kroner fra Frederik Levinsen. Tak for 35 kroner, Frederik. Og, oh, og, oh, og, oh, og, oh, oh. vent og se her. 300 kroner fra TXX. Så skal du have hey, der for godt grin over din Twitter-kommentar med reference til Josef Fritzel. Der er intet sjovere end Josef Fritzel. Det var vist med hensyn til, at der var nogen, der sagde, nej, men nu har folk jo lyst til at gå ud og spise igen. Øh, og sådan, de har altid har lyst til at spise igen. Ja, det er sådan lidt, uh, altså Josef Fritzels familie fik også lige pludselig, efter de blev befriet, lyst til at være udenfor igen. Det er jo utroligt uh, heldigt, at det lige skete samtidig med, at de blev uh, befriet og fik mulighed for det, ja. Og så har vi også Merton Christiansen, der sender 500 kroner afsted til Ytringspligt podcasten. Skriv hej igen, og tak. Og Nemoji, jamen det er os, der, der siger meget, meget stort 500 gange tak. Tak uh, for alle de donationer, du skal lige sikre mig, at jeg ikke er løbet forbi nogen dag. Godt, uh, jamen... Um Lars, hvad, hvad tænker du kunne være en god øh, transition herfra? Jeg tænker, der er flere øh, gode ting. Altså, de er ikke sådan særlig gode. Det er jo aldrig sådan de gode ting, vi bringer op. Men øh, vi har jo for eksempel, øh, for at blive lidt i samme øh, boldgade, så ja. har vi, vi øh, at det er også politiet, sjovt nok, mm -hmm. det er bare noget helt andet, drejer sig om, men også helt tåbeligt, øh, at de øh, mener, det er skadeligt, hvis pressen graver i minksagen sagen øh, der har øh, flere journalister jo prøvet at få agtindsigt i de dokumenter, der øh, der henførte til det action card, som politiet de lavede til deres medarbejdere i forhold til at ringe til øh, minkavlere mm. og lukke deres... Øh, af er deres erhverv simpelthen. Ja. Øhm, og det er jo ret interessant for pressen at få adgang til, fordi det viser sig jo, at politiet nok var egentlig ret vidende om, at det her faktisk var grundlovsstridigt. Så det kunne jo være meget interessant sådan for pressen og offentligheden i øh, al almindelighed at få lidt at vide om, hvad der egentlig skete, og hvem der tog beslutningerne, og den slags ting. Men altså, politiet, de, øh, de har afgjort med sig selv, at det simpelthen vil være skadeligt, hvis, øh, hvis pressen øh, graver for meget i den her sag, mens der øh, der pågår sådan nogle undersøgelser og sådan noget. Så øhm, det synes jeg også er en temmelig stor nyhed, at, øh, at en offentlig myndighed uden sådan et rigtig nødvendigvis fagligt eller sobert øh, belæg bare siger, man hvis, øh, hvis myndighederne graver det her, så kan de nok finde ting, der er pæsjerterende for os at få frem, så vi må hellere lade være med at give agtindsigt. Det synes jeg endnu en gang peger et skridt imod øh, de mørke skyer i horisonten. Var der kommet agtindsigt, tror jeg også, at fordi det er en enhed, så var der ikke rigtig nogen, der ligesom. Altså, du ved med mindre, man laver som Socialdemokratiet, og så bare siger, Nå, men øh, hvem er næste, vi ligesom skal, skal smide under bussen? Men altså, det er jo som oftest. Så det, du ved, det er fællesskabet, der måske har gjort noget, men man vil ikke indrømme det, fordi det er hele fællesskabet. Øh, selvom det selvfølgelig er en eller der har givet ordren til at starte med. Jamen, vi, kan øh. prøve at, vi kan prøve at læse lidt her. Kan du give mig øh, et link Jeg til har vist sendt linket, der Det er noget med skadeligt, øh, og det er et berlinske link. Men øh, jeg kan starte med at, øh, at læse øh, en del af overskriften. Landets øverste politimyndighed, Rigspolitiet, vil mørklægge dokumenter om politiets rolle i den ulovlige aflivning af millioner af mink. Begrundelsen er ganske usædvanlig, mener kritikere. Og her skal man rose berlinske. De skriver, at det var en ulovlig aflivning, som det mm. så også var. Øh, så det skriver de dog. De skriver ikke bare, at det var en kontroversiel aflivning eller whatever. Vigtige dokumenter om politiets rolle i den ulovlige aflevning af millioner af danske mængder skal hemmeligholdes fra pressen og ikke blive til artikler i aviserne eller indslag i nyhederne. Og hvorfor så det? Jo, pressens undersøgelse af sagen kan være skadelig og skal derfor undgås. Mm. Øh, det fremgår af en udtalelse fra landets øverste politimyndighed, Rigspolitiet, der er sendt til Folketingets ombudsmand. Rigspolitiets begrundelser vækker opsigt hos Dansk Journalistforbund, der organiserer hovedparten af Danske Journalister. Der ligger virkelig en værdidom, når Rigspolitiet mener, at præstens arbejde er skadeligt og forstyrrende. Ja, præstens arbejde skal sådan set være forstyrrende for magthaverne, og skadeligt for magthaverne, Ellers så er det ikke godt øh, journalistisk arbejde. Nå, øh, udgangspunktet må være, at politiet arbejder i offentlighedens tjeneste. Det viser sig jo så også med det her filmhaløje, at det gør de måske ikke helt så meget alligevel, og derfor skal der være offentlighed om politiets arbejde, siger øh, Tine Johansen, formand for Dansk Journalistforbund. <laughs> Hvor er vi snart henne? Jeg, øh, jeg synes, at, myndighederne, altså at nyhederne om myndighedernes dårlige beslutninger simpelthen bare hober sig op. Øh, før øh, coronaen den, øh, den, den skete, der kørte vi måske med 50 km i timen mod afgrunden, der var langt væk. Nu kører vi med 150 km i timen. Den er stadigvæk et, lang, et stykke derude. Altså vi er jo ikke Venezuela eller Cuba eller det gamle, DDR det er endnu. Men det kommer godt nok nærmere. noget hurtigere end det plejer at gøre. Så endnu en... Øh, en ret skidt nyhed for øh, det danske politikorp, synes jeg. Virkelig, virkelig en skidt nyhed. Jeg synes, det er meget fint, at Berling skal have taget den op. Sindssygt godt. Øh, der findes gode øh, journalister, der er magtkritiske, der også tør skrive sort på hvidt, at noget er ulovligt, eller noget er meget betænkeligt, og den slags ting. Så der findes stadigvæk folk, der ikke er mikrofonholdere. Øh, men jeg synes, der bliver længere og længere imellem dem. Ja. Mm -hmm. yeah. Uh, vi har faktisk uh, fået en uh, donation uh, mere her. Vi har nemlig fået fra uh, gode gamle... Chels Fra Chies, der sender uh, 100 kroner. og skriver det under mig, at politikerne sidder om natten og laver forhandlinger om danskernes frihed. Tak for et godt program. Det er faktisk ret interessant, hvordan at så mange af de der forhandlinger, så kommer de ud kl. 4 om morgenen, og, uh, og, så, og så siger de, det har været nogle hårde forhandlinger, men uh, her der står vi med vores uh, et eller andet uh, papir, som vi uh, forståelsespapir, og det er sådan... Jeg kan godt forstå det, øh, at, at Charles at tænker det. Det er da underligt. Det er jo ikke det, at man tager de bedste beslutninger, det ikke noget, når man er pisse træt og midt om natten, øh, og efter hvad ved jeg, 30 timers forhandlinger. Og hvad fanden det ja, er, det er det, det, sådan folks sig. liv, de forhandler om, og de kender ikke rigtig lovgivningen, de har vedtaget, og de gør det på et tidspunkt, hvor de er nærmest er ja, sidestillet med folk, der er fulde. Ikke? Altså hvis man er meget træt og udkørt, så svarer det til, at man har en promille på et eller andet. Ja, ja, ja. men, øh, men, men jeg, synes, jeg, ja. jeg kan godt forstå det. Altså jeg kan godt forstå, at de sidder der, fordi at de har jo DBU i røret der gerne vil holde fodboldkamp. <laughs> så altså, det, altså, de er jo nødt til at skynde sig, og det vil jo vise sig, at de kunne ikke engang nå at få, få opnet den til, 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 til højere kapacitet her til, hvornår, når er fredag i morgen, tror jeg. Det er. Men ja, øhm, yeah, jeg kan godt forstå, det. det er sgu lidt mærkeligt. Det, Men jeg er. synes faktisk, et øh, godt emne til efterårs, som vi selvfølgelig planlægger lang, lang tid i forvejen, så det er jo ikke noget, ja, ja. Bare, vi sidder og finder på lige nu. <laughs> nej, nej. Øh, Det er, er, er faktisk noget, der binder lidt ind i, øh, i det her, nemlig at øh, Jørgen Olsen og Rasmus Jarlov, de har været ude at sige, at den lovgivning, der bliver vedtaget i Folketinget, faktisk, at der ikke rigtig er nogen i Folketinget, der forstår den. De, de vedtager ting, de ikke forstår. Mm. Og det synes jeg. Der er en video om det, hvor øh, de, de taler faktisk om nogle ret vigtige ting, det er Jarlov og, øh, og Olsen. Øh, det synes jeg faktisk, vi burde øh, reagere på der, fordi det, mm. det, er, det er en flot indrømmelse, men det er godt nok sindssygt, at det er sådan. Ja, de, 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 men det er det jo. Altså, men det er sjove er, altså, at jeg sad og lyttede til. Øh John B. Peterson podcast, hvor han bliver spurgt, hvorfor øh, kunne du tænke dig at stille op for, som præsident af Canada? Mm. Og så siger han, ja, jo, men det vil tage for lang tid, at sætte sig i. han ved, det vil, det for lang tid, tid, for ham at sætte sig ind i elnettet altså el nettet ja, ja. i Canada. Og så altså, det er sgu meget færre at altså, svare. Du ved, hvor du ser sådan en som Elon Musk for eksempel, jamen, han, er jo, han ved jo virkelig meget om alle de forskellige ting, han har med at gøre. Og så ansætter han folk, der ved endnu mere om hvert du ved, individuelt emne hvor det er bare sådan det stik modsat, vi gør her, der er det sådan, du ved, igen, det kan jeg ikke huske, vi snakker om sidste gang, eller vi snakker om det off camera, men det er sådan, med Frederiksen, ingen erhvervserfaring. Hmm, skal han være minister? Hvem så kan vi tage, vi skal tage? Nå, ja, vi tager Nå, tage ham der, Koldrup der. Han har jo ikke nogen erhvervserfaring. Skal jeg skide være med? Han er vores, han vender huset. Vi, vi tager ham. Skal. Du ved, og det, det er bare ja. sådan... Sådan er det, når det er en popularitetskonkurrence, der afgør, hvem man ansætter, og ikke et spørgsmål om, hvordan man kan få mest profit og gøre kunderne glade. Ja. Øhm, det er meget betænkeligt. Nå, øhm, jeg har jo næsten også, øh, der er sket noget godt også, vi skal også have gode ting med, synes Absolut. jeg. Æm, fordi Nana Fri, øh, eller hvad hun hedder, hun hedder noget mere, og noget mere rigtigt, hun er jo ikke født som Nana Fri, Nej. men hun er jo simpelthen blevet øh, løsladt efter fem og en halv måneders varetægtsfængsling. Var det hele man op på fem og en halv måneders? Ja, det er sådan, man skal sige, når man ikke ved, <laughs> hvad, ja, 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 ja. hvad fanden ja, ja, ja. det er, man snakker om. Ja. Æm, hun blev i landsretten idømt 30 dages fængsel for at have anstiftet til offentlig uorden. har det været 60 dage mere oven på det, hun allerede har afsonet, eller får hun så noget kompensation for hun, at, det, at hun altså, derinde. Alt ud over de 60 dage skal hun nu have kompensation for, og så vidt jeg husker, er det 750 kroner om Dagen, dagen, <laughs> efter, dagen <laughs> ja. efter, altså det første døgn, man sidder uberettet, der er noget med 6.000 kroner, og ja. så de efterfølgende dage er det 7.000, nej, 750 kroner. Okay. Så jeg tror, hun får omkring øh, 70.000 kroner i i erstatning for ulovlig frihedsberøvelse. Men hun har så også lige siddet øh, tre måneder længere, end, øh, end landsretten fandt, at hun faktisk mm. skulle sidde. Og det, der var fedt ved den dom, det var, at... Øh, men der er ikke så meget fedt for den dom, fordi uh, nu skal jeg heller ikke være glad for, at man bare får en, en lussing i stedet for 14 lussinger. Mm. Men altså, det som man dog kunne glæde sig lidt over, det var, at landsretten ikke vil bruge uh, den her corona -straf -straf paragraf straf, strafparagraf 81d. Uh, og uh, de ville ikke dømme hende for uh, de hårde paragrafer i, uh, i anklageskriftet, som der var lagt op til. Så øh, det viser en ret stor, skal vi sige, diskrepans, altså forskel imellem hvad, øh, hvad børnehaveretten, altså byretten, som nogle gange øh, dømmer fuldstændig vanvittigt og faktisk også ulovligt og ikke tager hensyn til, det lov, til lovgrundlaget. Der er flere eksempler på, at byretterne bare sådan har, har dømt noget, hvor man tænker, jamen... Loven siger jo noget andet, så hvorfor, øh, hvorfor er den her dom faldet på den her måde? Nå, men der er i hvert fald nogle gange en kæmpe forskel på, hvad byretterne dømmer og hvad landsretterne dømmer. Øh, og det er sådan i sig selv en lille smule øh, øh, betænkeligt, kan man sige. Man, man kan sige, at der er måske nogen, der ikke har energi og, øh, og, øh, og risikovillighed nok til at anke og så komme op til landsretten. Fordi det er jo... Man kan risikere at falde større sagsomkostninger og få en højere straf og alle sådan nogle ting. Men når byretterne, sådan egentlig bare sådan en form for, for klovne, begynder ret, så er man jo nærmest nødt til at få den op i landsretten for at få nogle rigtige jurister til at kigge på sagen. Øhm, så det er i sig selv betænkeligt, men det er dog rigtig, rigtig dejligt, at øh, at anden er blevet løsladt. Hvad der så ikke er så dejligt, det er øh, igen, hvis man skal, i, i før, der glædede vi os over kommentarsbordet inde hos øh, Politiforbundet. Der er, det, der er det modsat på social med, der er nogle, øh, der nogle, nogle, nogle røde øh, roser i chatten. Der, øh, ja, det må man sige. Øh, der, der er siger. en del på Instagram. Øh, jeg tror det er det eneste Instagram-linger, Der er en del derinde på tv2 nyhedernes opslag om øh, den mildere dom, der har gakket total øh, internet ud i forhold til, at hun nu er løsladt. Altså, der er folk der vil øh, der vil have en henrettet dagry øh, egentlig. Øhm, Prøv at og se et par af dem her. Der er Mark der skriver det. Manglede der, bare. Ja, der, er nogen, der er gode. En her, der dem surt, men i det mindste fik hun lidt straf. Så det har så været en negativ ladet en ja. i forhold til, til hende. Samfundstjeneste på afdeling i mindst tre måneder bliver der skrevet øh, fri igen efter blot fire måneder med udsigt til en erstatning på mere end 70.000 kroner som tab på arbejdsbetjeneste. Det er bare ikke i orden. Altså, man, en, man ved en, ikke helt, hvad hun mener egentlig gør. Man, ja, man, gør jeg man så man tror det. vi kan formode, at hun mener, at ja, hun det er. bare være Ja. Ja, jeg tror, at hun mener, at det er den, ja. øh, Niklas, der skriver, så man frikender hende for vold og opfordring til vold. Fedt signal, I kan sende ud sammen. Okay, så det er jo... Altså, jeg, jeg synes... Jeg altså, jeg har sat bare lidt ind i hendes i sag, og, og på, på et på et personligt niveau, der er det ikke lige en person, der siger mig særlig meget, men det er også stadigvæk et spørgsmål. Altså det handler udelukkende om ytringsfriheden, og hvis ikke man kan få lov til at ytre sig, hun står jo ikke med en, et gevær ude på strået, og så tak, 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 og starter en ny uh, liberation-arm, eller hvad fanden det hedder, fra. altså det er... Det hun er jo bare en del af modstandsbevægelsen for for nogle mennesker, som der ikke har været enige i corona, og det er okay at der findes mennesker, der ikke er enige i corona. Restriktionerne. Æm, coronarestriktionerne. Ja. Æm, hun skal selvfølgelig ikke i fængsel i, i et halvt år eller eller for, for den sags skyld, så synes jeg også, hvad hun fik... 30 dage? 60 dage. 60 dage er sgu også for lang tid. Altså, det, det, det hele er for lang tid. Hun burde slet ikke ende med at sidde i fængsel. Hun skal have lov til at sige ting, hvis hun så rent faktisk opfordrer til noget, og det har der jo ikke været nogen bevismaterialer på, at hun skulle have været ude. Og så der har været lidt sådan op... Altså, der har været, øh, hun har opvildet folk til at fortsætte demonstrationen, at det, men det er ikke sådan, at hun siger, at nu skal jeg kaste ind på politiet. Det er bare sådan, kom nu, slå på den trumme, kom videre, og ja, den slags. Og Efter ja, så. at, at hvad så Hvad med de 2.000 andre mennesker, der har været med? Så statuerer man et eksempel ud fra, at hun, øh, er, men det er lige hende, man har fundet. Øh, og det, det, Jamen, det er vigtigt det for ikke. myndighederne altså, det at skulle have ikke. statueret et eksempel, sådan at folk var bange for at stå op imod det, jeg anser som, som simpelthen. Altså tyranni i forhold til det her corona. Det, det, der er sket, det er jo en reaktion på de ting, der øh, politikerne har udsat os for. Grundlovsbrud, i forsamlingsforbud, øh, alle mulige sindssyge øh, destruktion af dansk erhvervsliv, og små erhvervsdrivende, og alle sådan nogle ting. Det er, det, altså, det er jo forventeligt, at folk, de reagerer, at nogle folk i hvert fald, reagerer imod den slags krænkelser af friheden, og det er så det, man har prøvet at slå benhårdt ned på med, med ja. andet. Jeg kunne godt tænke mig at vide, altså det kunne være sjovt at snakke med nogle af de her folk her, fordi at, altså hun skulle blive derinde, skriver René, ind, øh, indrømmer en dag i nyhederne, at hun vil demonstrere, at hun igen vil demonstrere, men denne gang på lovlig vis. Okay, hun indrømmer, at hun vil demonstrere, okay, hun det hun vil demonstrere. Hun hun er vildt, hun vil, Men det er da okay, at man demonstrerer, det er jo det, der er pointen med, at man kan demonstrere, altså det er jo, det, selvfølgelig skal man have lov til det, til grindom, nu får hun erstatning i stedet i forhold til allerede udstået varte. Altså, folk er sure. Øh, jeg synes, det, det er lidt 50-50, det der kommer frem her, men der er godt nok nogle lidt grove kommentarer. Og det er der jo selvfølgelig fra begge sider af, af spektret, afhængig af, om du kigger for eller imod sagen. Men ja, hun skulle aldrig nogensinde have været i fængsel for at ytre sin mening. Øh, hvis hun havde kastet en, en brosten på politiet, så havde, det været, så havde hun lavet vold. Og hvis det havde været en klimademonstration, det her, så havde man nok behandlet det hele meget anderledes. Altså det, det er som om, at øh, man lige tog et par andre briller på, da man skulle øh, bedømme sådan noget men en black øh, anti-corona restriktions noget. Altså det kan myndighederne sgu ikke lide. Hvad tror du hun havde fået i straf hvis hun havde kastet en brosten på på et skjold? Det er sådan et skjold, og hun øh, og sten på dem. Jeg tror jeg læste at øh, at det normalt ville have været taxeret til et års fængsel okay. okay, for jeg tænkte, det havde også været vildt, hvis hun havde fået mere for at, at sige, hey, lad os komme op. det ville jo gerne. Altså, anklagemyndigheden ville jo gerne have hende to år og seks måneder i fængsel. Så det skulle have været dobbelt så meget, som hvis Nej, det var det var, det var, det var for fordobling. Okay. Men helt vanvittigt sindssygt. Hun, for to og et halvt års fængsel, der kunne man... kunne man begå en voldtægt, man kunne begå noget virkelig grov vold. Hvad, hvad er det billigste, man kan slippe for et mor? fire år, tror jeg. Fire år til livstid. Så, så ha, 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 halvvejs til et mor at tale på gaden? Ja, lidt over halvvejs øh, kunne man, altså under særligt familien omstændigheder og, omstændighed og bla, bla, bla og effekter og det ene og det andet. Det mener jeg, at straffeloven paragraf 237, at der står, at det er fra fire, til, fire år til livstid. Men det her, det statuerer jo så et eksempel på, at den der med dobbeltstraf kommer bare ikke til at holde opdraget ikke og altså, det er det jo sindssygt godt. sindssygt godt og det er også godt for mig kan man og sige jeg skulle lige til at sige det ja. det skal man ikke øh, underkende at øh, når øh, det engang kommer altså det er ikke har været byretten endnu men sådan når det kommer i landsretten så vil de nok sige ja ja du øh, opfordrer måske til dokumentfalsk og ja ja du øh, offreger øh, angiveligt ja, angiveligt alt hvad der bliver sagt angiveligt øh, præcis øh, det var ja, fordi jo, jo. jeg tænker, at det ville være så fedt hvis jeg havde ikke gjort det ikke altså det er jo ting man du vil gerne tage credit været... for det som ja. angiveligt ja. Altså, Hvor... så, så jeg tror ikke, at det bliver så vildt i den her omgang, så det kunne sagtens også ende ud med, at øh, det, jeg har siddet nu, det vil være sådan, oh, at nu har han siddet det, og så, så er det det. Ved du hvad, jeg har faktisk et øh, spørgsmål ind, jeg har en øh, veninde, som øh, spurgte indtil du havde lagt op på Instagram den anden dag, at du har øh, angiveligt havde købt øh, Sprays. Angiveligt, ja. Hvor kan man angiveligt få fat på Sprays i Danmark? Fordi, det kan man gøre i Tyskland. <laughs> det er også det bedste sted at få blandt andet uh, Nutella og uh, risen uh, ja. chokolade. Altså de sælger jo pebersprays sprays uh, fuldstændig uh, over disken i uh, i Tyskland. Så okay. hvis man går ind i sådan en outdoors forretning nede ja. i, uh, i i et eller andet tysk by, så kan du købe uh, sådan noget tier opvær spray. Altså de, ja. sælger det, de sælger det ikke som selvforsvar. De sælger det som at en bjørn angriber dig, så skal du have noget okay. at forsvare dig med. Det er sådan lidt en måde, de kommer rundt om det på, men de køber, altså de sælger peberspray dernede fuldstændig uproblematisk, uden at vise i det, uden noget som helst. Så hvis du nogensinde er i grænselandet, så kan du købe sådan noget. Og lad være med at købe noget billigt bras, køb noget godt og noget dyrt. Det en sjov ting er, så altså hun skriver, at du havde postet det, jeg havde ikke set det, og så går jeg lige ind og ser dit opslag, og så jeg tænker jeg, nå, kan jeg vide, om jeg egentlig stadig har mit angiveligt har min peberspray liggende fra Mexico. Som, I, I en postbox i Tyskland. Øh, I en postbox, som jeg ikke har flået ind i Danmark og sådan noget med alt muligt. Men, så, men så, øh, så prøver jeg den af, øh, og den udløb i øh, 2014, tror jeg, der stod. Ja. Øh, jeg tænkte, så kan det være, at der ikke er ikke noget gas på den, eller sådan noget. Så jeg sprayer den bare ind mod en, en mur, og i det at sprede ind mod en mur, så kommer der lige sådan en ordentlig øh, øh, vind forbi. Altså jeg siger bare... -h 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 -h! Står jeg der lige når jeg spasser, Og jeg var, høj kæft mand. Ja, der er, der er knald på. Altså, der er det var rigtig meget knald på. Det var jo meget i, på. Ramt. Altså, det var ja. helt kom jo på muren, men så kom der lige sådan en lille smule støv hen i ja. hovedet på mig. Ja. Fy for satan. Det, øh, det, det skal man lige tage hensyn til, og, øh, og kalkulere med, når man bruger sådan en peberspray. altså at man kan blive sådan sekundært eksponeret. Men så skal man selvfølgelig bare håbe på, at den person, man så har det på, ja, ja. Er, har det 100 gange værre end sig ja. selv. Ikke? Oh, jo. Øh, så på den måde, så er det godt nok, og så kan man godt leve med at få sådan lidt et hosteanfald. Bare ham, man spreder det i hovedet på, han får det 100 gange så slemt som en selv. Men jeg kan sgu godt forstå, at der er mange, der gerne vil være på en peberspray. Jeg synes, altså... det ja, er, de, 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 de er sådan en simpel, uskadelig ting, og selv det at sige, jamen så får de kriminelle det også. Altså, ud over Men de kriminelle at, kan jo få det, uanset hvad. De kriminelle altså, har det i forvejen, og vil jeg helst stikkes i maven med en kniv, eller vil jeg helst have altså, jeg en kriminel, eller vil jeg hellere have en kriminel giver mig peberspray, jamen så vælger jeg faktisk, at jeg faktisk hellere vil have peberspray. Jamen, jeg, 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 jeg har tænkt meget over det efter alt det der med pokémon og sådan noget, i forhold til selvforsvar professionelt og alt sådan noget. Det er den bedste professionelle måde at kunne forsvare sig selv på. Fordi Jamen, det, det er en meget, meget lidt indgribende måde. Jamen, det er jo netop det, det er, altså. Det øh, er det, og, og, altså. Det, og er det farligt at få spray? Hmm, hvis du har virkelig dårlige hjerte og dårlige kredsløb, og du i forvejen er på nippet til at dø, så gør Peberspray ikke din situation særlig meget bedre. Øh, men hvem... Altså, hvornår vil det ske at en person, øh, der er meget, meget, meget få øh, tilfælde af, at folk har fået spray de er kommet alvorligt til skade. Deres øjne bliver okay igen, deres kredsløb bliver okay, okay igen, det hele bliver okay igen. Mm. Øhm, men, men det må man altså tydeligvis ikke i Danmark mere. Så det eneste, vi havde at forsvare os med lovligt, der simpelthen kun var bygget til selvforsvar, øh, det er blevet taget fra os nu. Det, det synes Socialdemokraterne, altså med dem i front, det synes de ikke, borgerne skulle have ret For til. Hvor lang tid vi at få to år eller sådan noget? Åh, oh, ja, yeah, det skal nok passe, okay. øh, for jeg er at blive frikendt, øh, eller de nåede ikke at dømme mig for nogen øh, pebersprays, fordi det var blevet lovligt i mellemtiden, og så gjorde de det ulovligt nu, og så er det nu, er de taget dem fra mig igen, ved den her dejlige øh, øh, terroristagtige øh, anholdelse, de udsatte mig for. Så det, det svinger lidt frem og tilbage, øh, men Socialdemokraterne kan ikke lide, at borgerne har nogen som helst mulighed for at forsvare sig selv lovligt. Så har vi fået et par... Øh jeg har fået et par donationer her, blandt andet fra Velsmurt Urt, der sender 50 kroner. Jeg er vild med de brugernavne, vi har herinde. Så øh, stadig det noget, der har slået Gert Rullefald nu. Det er Nej, jo det er min favorit det er brugernavn indtil videre, men, øh, men der er nogle gode brugernavne han. Ja, og så har vi uh, Sindex42, der skriver, Lasse Birgit og Kasper siger, prøv at tænde og slukke lyset. Ja, det var jo den tidligere politiformand Claus Oxfeldts øh, idé til, hvordan man kunne undgå øh, hjemmerøveri. Uh, jeg var jo i en debat med ham på, ja. øh, det må have været, Nej, jeg er TV2 øh, Hvor øh, det handlede om legalisering af skydevåben mm. øh, Ikke engang peberspray Som han også er imod, så han er vel glad nu Over, over at øh, det også er afskaffet øh, Der sagde han øh, Helt i ramme alvor, man kan gå ind på min YouTube kanal Og finde det, eller er det på Vimeo Eller et eller andet, jeg kan ikke huske det Fordi jeg måtte selvfølgelig ikke bringe øh, de her videoudsnit Fordi det var copyright Og brændte mm. mig i røven øh, Men der sagde han simpelthen At man kunne blinke med lyset inden i sit hjem, fordi så kunne øh, den kriminelle gå videre til naboen, ja. sådan at han ikke øh, udsat en selv for for noget, men i stedet for udsat naboen for ja. det. Og prøv at gå ind og finde det. Det er ikke noget jeg finder på. Det sagde han rent faktisk. Helt vildt, sindssygt. Så det virker på mig som om, at hvis man skal være formand for politiforbundet, så skal man øh, man skal måske have det hvide snit, inden man sætter sig i formandstolen. Hvad betyder det, hvide Det var sådan en gammeldags øh, måde at... Øh, møde. <laughs> møde og, øh, kurere øh, ja. psykisk øh, sygdom på sig. Hvis folk var sådan øh, rowdy og øh, udadreagerende som psykisk syge, så gik man ind og, og fjernede noget forbindelse mellem hjernehalvdelen, ja. og så blev man sådan lidt... Agtig. Det. Se, i gøreden, der er et godt eksempel på en, der får det hvide snit. Øh, vil det være? jeg tænker, at... Øh, jeg tænker, jeg tænker at vi går af for i dag. Ja, Hvad tænker du? Jeg tænker øh, jeg også, fordi, fordi, fordi øh, vi har øh, lidt til øh, after hours. Vi har nemlig noget Patreon inde på Patreon, der kommer Og så er vi faktisk tilbage, allerede på mandag. Det sikker vi efter. Så, øh, så alt det, du tænker, hvorfor noget I ikke det i dag? Det når vi ind på. Patreon.com kommer Det er 39 kroner. Det er. Det, det er, altså prøv at høre, Det er en måde, man kan støtte uafhængig medier på. I støtter nogen, der mm. får meget, meget få midler, gør en faktisk en ret stor forskel. Fordi der er rigtig mange, der ser det her i forhold til lad os sige, hvor, hvor meget øh, vi putter i det, og hvor stort vores studie er, og hvor dyrt vores kamera er, og sådan noget så. Det er jo omkring 100.000 visninger om, om måneden, som vi øh, sølle små mennesker med med billige røde mikrofoner, vi kan komme ud til, og det kan vi jo egentlig kun, fordi at I støtter os, så mange tak for det. Så det kan man gøre. Så selvfølgelig tusind tak for, til alle, der har set med i dag. Alle, der har liket og øh, alle, der abonnerer på kanalen. Fordi vi er nemlig, at vi har fået 100 abonnenter siden sidste video. Fordi jeg sagde, husk nu at abonnere på kanalen, så vi kan kommer op på 9.000. og vi får 9.100. Så hvis ikke allerede du er abonneret, og jeg ved, der er, at jeg sidder i hvert fald 900 mennesker, der ikke har abonneret. Så få os op på de der 10.000. Jeg synes, det er en prale ting at kunne se, når øh, podcasten har været 10.000 abonnenter. Så øh, øh, det var nice. Og øh, ellers så fortsætter det her ind på patreon.com-ytringspligt. Måske uden kamera. Det får vi at se. Det er lidt. <laughs> Ses den. Hej hej!